Hej og velkommen til Caneline. I dag der skal vi snakke lidt om vores nye indoor-koncept. Vi har taget nogle af vores eksisterende indoor-produkter, og så har vi givet dem et nyt spændende løft med at introducere en del nye tekstiler, blandt andet læder. Og derudover så har vi en del nye produkter, som vi også kommer til at introducere i dag. Og vi kommer til at tage en lille rundtur, hvor vi ser på både de eksisterende, men også de nye produkter, så I får et spændende indblik i det nye indoor-koncept. Så har jeg sat mig i vores Nest-serie. Nest er jo en af de indoor-serier, som vi har haft i nogle år, men en af dem, som vi også har valgt at give et opløft ved at give lidt nye tekstiler. Vi har jo blandt andet valgt at introducere den her kolæder, som vi bruger i sofaen her, og som også fås til Nest lavstol og den lille Nest rundestol. Det semi-analine kolæder gør jo, at på grund af den her overfladebehandling, som den har fået, at den er lidt mere modstandsdygtig i forhold til smuds og snavs, og derfor også over tiden, som alt andet læder jo vil gøre, vil opnå en vis patina, men vil holde sig pænere over længere tid. Udover den her meget flotte brune kolæder, som vi har til næstgruppen, så kan man faktisk også få den i en ny Vogue tekstil. Tekstilen her er en syntetisk tekstil, som har en utrolig høj lysægthed, så det vil sige, at selvom den står i et område i stuen, hvor det er, at der indfalder meget lys, så over tid, så vil den stadigvæk holde sig rigtig, rigtig fin. Den fås i den grønne her, men fås også i en Bordeaux-udgave, som man kan få til sofaen og lounge-stol, selvfølgelig den runde stol. Udover vores næste lounge-sofa, så har vi jo også, som sagt, den her lounge-stol og vores næste lille, runde, fine stol her. Ligesom lounge-sofaen, så kommer de også med læderhønner og de her Bordeaux- og grønne hønner. Derudover så tilbyder vi faktisk i alt 11 forskellige tekstiler, så man netop kan få en helt skræddersyet løsning til netop sit område hjemme i stuen. Den her Nest-serie, den er jo bestående af 100% rattan. Rattan er jo et naturmateriale og egentlig en græsplante, som vokser primært i Indonesien. Der findes rigtig mange forskellige typer af rattan på markedet, men den her rattan, som vi bruger, det er mannav-rattanen, og det er faktisk den rattan, som er den bedste overhovedet til at bruge til møbler. Der er 600 forskellige arter af rattan, og vi har altså valgt at bruge den her mannav-rattan. Det, der er lidt unikt ved Nest-serien her, det er jo de her unikke former på serien, som man ikke finder andre steder. Det giver et rigtig fint udseende og også en virkelig hyggelig stemning hjem til. Rattan er jo et fantastisk materiale at arbejde med, og på grund af de her utrolige former, som man kan lave med det her naturmateriale. Det kan man se i vores Nest Lounge-serie, men jo også i de accessories, som vi har i Nest-serien. Det kan man se blandt andet herovre, hvor vi har vores fodskamler, eller man kan også bruge dem som borer. Og der kan man se netop de her former, som der er blevet lavet ud fra rattanen, fordi rattan er sådan et fleksibelt materiale. Den måde, som man arbejder med rattan, det er jo, at man varmer det op og damper det med varmt vand. Og på den måde, så kan man bukke rattanen rundt, så de får de her fantastiske former, som man kan se for eksempel på den her store skammel eller bord, som vi har her. Og det er netop den her fleksibilitet ved rattanen og den her styrke, som gør, at den er så nem at arbejde med. Du får et 100% bæredygtigt produkt, som passer ind i tidens trend med de her miljø på dagsordenen. Så virkelig et lækkert materiale og en rigtig, rigtig fed serie. Udover Nest, så bruger vi rattan i flere andre af vores produkter. Og der har vi blandt andet den her Loop her. Loop kommer i både den her rattanfarve, men også i den her sort malede udgave. Det, der er unikt ved Loop, det er, at den fås kun i den her ene version. Hver eneste udgave er helt unik, da der står én person og samler den fra gang til gang. Generelt kan man sige, at ved alle vores rattanmøbler, så er alt håndlavet. Så på vores fabrik, der står der en af vores kollegaer og samler det her i hånden. Det gælder både Loop, det gælder Nest, og det gælder vores andre rattanserier, som vi skal hen og kigge på lige om et øjeblik. Så et helt, helt unikt produkt, uanset om det er Loop
eller det er nogle af vores andre rattan udgaver. Så har vi også vores Sense lounge-serie, som består af en trepersoners sofa og vores lounge-stol. Serien her, den fås i selve møblet i to forskellige farver. Der er den her naturudgave i rattanen, og så har vi den også i en sort udgave. Derudover så fås den med forskellige tekstiler. Faktisk har vi tre forskellige tekstiler. Her har I den hvide swipe-tekstil, men fås også i wove og i vores umbrella natte. I alt er der syv forskellige farver, som man kan sætte op til sofaen, hvor det er, at man blandt andet har den her bordeaux-røde wove-tekstil, som man kan lægge i den, hvad hedder det, naturfarvede sofa her, for at få et helt andet udseende, end den er lige nu. Det, der er med vores tekstiler, det er, at den her swipe-tekstil, det er egentlig en tekstil, som består af seks forskellige materialer, blandt andet uld, for at give den her lækre følelse, når man sætter sig ned i møblet. Men kombinationen af de forskellige materialer gør også, at det er et utroligt slidstærkt materiale, og så står den rigtig fint, selvom at solen den skinner meget, så den vil beholde farven. Alle tre typer af tekstiler, de er UV-resistent, og det betyder også, at hvis man skulle placere møblerne i solen, jamen, så falmer de altså. Vores Sense sofa har vi jo faktisk lavet i nogle meget specifikke mål, og det har vi gjort med 2,20 m i længden og en dybde på 90 cm. Grunden til det er, at den så kan transformeres meget nemt til en daybed, så overnattende gæster nemt kan sove her. Man kan simpelthen lige flytte rundt på puderne og lægge sig ned. Og så har du altså et rigtig, rigtig fint multiprodukt igen. Som I også kan se herovre på væggen, jamen, så har vi endnu et af vores dekorative produkter, nemlig vores Climb Stige. Den kan man jo anvende både på badeværelset, i entréen, i stuen eller andet, til netop at sætte lidt tøj eller tæpper på. Så giver den her stemning og det her dekorative element i indretningen. Her ser I så den sorte udgave af vores Sense. Her repræsenteret ved vores lounge-stol. Ved stolen her, der har vi så også sat vores light gray tekstilstof i stolen, så man virkelig kan se, hvordan det giver et ændret udtryk i forhold til den natur. I Peacock-serien, der har vi også en lounge-stol, som er bygget op på samme måde som vores dining-stol. Vi har det her malede teak understel, som har den her elegante og moderne udtryk. Og igen vores hønne, som er lavet i semi-analin kolæder. Vores soft rope fra Caneline er bygget op, så den er høj i ryggen og giver en rigtig, rigtig god komfort, når man sætter sig ned i stolen. Lounge-stolen her, den fås ligesom med spisestolen, også med umalede teakben, så man får den her varme glød i stolen. Her står vi ved vores Moments-serie. Moments er kendetegnet ved, at den er bygget op af vores Caneline Soft Rope. Den måde, som vi har flettet stol og sofa på, det er, at der er lavet sådan et mellemrum her mellem alle fibrene, så det giver sådan et transparent udtryk i møblet, som gør, at det giver en lethed. Det betyder også, at både lounge-stol og lounge-sofa kan man have stående ude i rummet, i stedet for at man lidt er tvunget til at have det stående op ad en væg. Det er nemlig rigtig flot bagfra og giver et rigtig moderne udtryk. Som I ser møblerne her, så er det sat op med vores light gray swipe-stof, men fås også med flere forskellige tekstiler og farver. Både lounge-stol og lounge-sofa er bygget op om en robust stålramme, som giver en stabilitet og en holdbarhed til møblet. Derudover så er den bygget op med tre separate rygpuder. Det gør, at man kan møblere rundt på puderne, alt afhængig af, hvilket behov man har. For eksempel så kan man ændre den her pude herop, og så har man faktisk på grund af målene på sofaen, som er 22 cm lang og 90 cm dyb, så har man faktisk en daybed, så man kan have overnattende gæster til at ligge på sofaen uden problemer. En anden af vores rigtig fine rattan-serier, det er jo vores curve-serie, hvor vi har lavet den her rigtig, rigtig fine lounge-stol. Den fås i tre forskellige udgaver. Den første, vi har herover, det er den, der er i den rene natur, rattanfarve. Så har vi den i en sort malet udgave. Og så har vi den herover i en naturudgave, men hvor den har de her sorte bindinger, så det mixer det her og giver et lidt andet look end de to første, lidt mere rene udgaver. Den her fleksibilitet, som vi har snakket om, det giver den her mulighed for at lave en stol, som er formet efter kroppen.
Og det gør faktisk, at det giver en utrolig komfort, når det er, at man sætter sig i stolen, fordi det har den her skræddersyde form til en. Så hvis man sætter sig i den, så føler man faktisk, at den følger kroppen. Og selvom at det er jo et naturmateriale, som i sig selv er jo hårdt, men så på grund af fleksibiliteten, jamen så sidder man bare utrolig godt i stolen. Og den er jo perfekt til stort set alt i hjemmet, hvor du kan bruge den både i stuen eller i soveværelset, eller som en lille unik dekoration over i hjørnet. Så en stol, som har mange anvendelsesmuligheder. Et andet design i vores indoor collection, det er vores sitstol. Sitstolen, den er bygget op omkring en aluminiumsramme, og så har vi beklædt den med vores cane line rope. Derudover så har vi tilføjet et rattan armlæn, som faktisk trænger hele vejen rundt omkring ryggen, for at give den et twist til det her lidt mere minimalistiske udtryk, som stolen ellers har. Stolen, den fås både med armlæn, men også uden armlæn, og så fås den i den her brune ræb, men også i en hvid udgave. Her har vi sitstolen i den hvide udgave med det hvide ræb, og som I kan se, så kan stolen både med og uden armlæn stables. Sitstolen, den kommer også i en lounge udgave, som I kan se her. Den har en lidt lavere sæde og lidt dybere sæde, og derudover så er der en lidt større vinkel på ryggen, så man får en rigtig god komfort i stolen. Den kommer i den hvide udgave, men også i den brune. En anden stol, som vi introducerer til vores indoor-kollektion, det er vores Peacock Dining. Og det er egentlig bygget op på et teak understel, som vi har malet sort for at give den her elegante og moderne udtryk i stolen. Så har vi heroppe i sædet, der har vi vores canine soft rope, utrolig lækkert, stærkt materiale. Og den her runding i stolen, den giver en utrolig god komfort, når man skal sidde i den. Til stolen, der kan man få den her semi-analine kolæder, som har den her overfladebehandling, sådan at snavs og smus, det ikke sætter sig så hårdt, så den holder sig rigtig fin i mange år, men selvfølgelig vil få den her patina, som en læder jo vil få, og som giver en dejlig historie til produktet. Så en rigtig fin stol, som med den her ryg her, med buen, giver en rigtig god komfort. En anden mulighed til Peacock Dining-stolen er også at få understillet i umalet teak, så man får den her varme glød, som teak jo indeholder, og giver et rigtig fint udtryk til stolen også. Som et andet nyt produkt til vores indendørs, introducerer vi nu vores Pure-bord. Vores Pure-bord fås, som det står her, i en 2,80-udgave, hvor det er 1 meter bredt, men fås også i en mindre udgave, hvor det er 2 gange 1 meter. Bordet fås i den her lavagrå understelsfarve, som er pulverlakeret aluminium. Som bordplade har vi en linoleumsplade, som er et naturmateriale, og som jo er utrolig blød at se på, men også er et utroligt slidstærkt materiale. Konstruktionen af bordet gør, at pladen faktisk ser ud, som om den svæver på understellet. Det giver et moderne og et tidløst look. Her der ser I så vores Blend spisestol. Blend kommer i både en naturudgave, men også i en sortmalet udgave. Stolen består 100% af rattan, og kendetegnet ved de forskellige rundinger på rattanen, som giver en støtte hele vejen rundt i ryggen, men også til armlænen. Til stolen der kommer der hønne, som fås i forskellige varianter af farver. En af de andre nye spisestole, som vi præsenterer her i vores indoor-kollektion, det er vores Peak spisestol. Peak spisestolen er bygget op 100% af rattan, hvor rammen er bukket, og hvor der er sat lameller ind her, som er buet efter kroppen. Det betyder faktisk, at når man sætter sig i stolen, så giver det en utrolig god komfort og en god støtte i ryggen. Peak spisestol fås i en udgave uden armlæn, som den jeg sidder i her, men den fås også i en udgave med armlæn, som giver en rigtig god støtte, når man sætter sig ved bordet. Her der står vi så ved Noble, som er en af de nye introduktioner, som vi har til vores indoor-kollektion. Noble er et rattanprodukt, som igen er lavet i det her rattan, som er bøjet. Så har vi så valgt at male det her for at give en elegant og moderne udtryk i møblet. Vi har gjort det, at vi har sådan en åben ryg her for at give en lethed til møblet. Og så har vi anvendt vores canine rope, som er et utroligt stærkt materiale, som sæde og her til ryggen. Når man sætter sig i møblet, så har det en rigtig fin højde i forhold til spisebordet. Og derudover har det en rigtig, rigtig fin komfort i ryggen.
og også med at armlænene går ud her, så man kan aflaste armene. Så en stol, som man kan sidde i længe ved spisebordet. En af de spisebord, som vi har i vores indendørskollektion, det er vores turnbord. Bordet det er bygget op omkring en birkefiner plade, og den er betrukket med laminat, som gør den slidstærk og meget nem at vedligeholde og rengøre. Bordet det kommer med aluminiumsben, og så fås det i to farver, den brune her, men også i en hvid udgave. Bordpladen er faktisk bygget op således, så den er hvid på undersiden, og dermed kan man bare vende pladen, og så har man et helt nyt udseende på sit spisebord. I vores indoor-serie har vi også en del accessories i form af vores kurve. Herover har vi vores sweep-kurve, mens herover har vi vores carry-me-kurve. Alle sammen er udformet i rattan og håndflettet af vores flettere. Kurvene kan bruges som en vasketøjskurve, eller også kan de bruges som et andet dekorativt element, f.eks. i stuen. Det giver et varmt og hyggeligt element i form af den her varme, naturlige rattan-udtryk. Tak fordi I så med til vores præsentation af vores indoor-kollektion. Har I nogle spørgsmål til nogle af produkterne, eller vil I bare gerne vide lidt mere, jamen så tag fat i jeres egen canine-repræsentant.